Goddag og velkommen til Pianotips-kanalen, og jeg hedder Arya Farjadi. Jeg er pianist og klaverlærer. Det er super vigtigt for understrege, at man skal starte med at lære at spille klaver efter en ordentlig metode. Det vil jeg anbefale bogen Beyer Vorschule im Klavierspiel. Det er cirka en 200 år gammel bog, som stadigvæk man bruger dem til undervisning. Og man lærer helt fra bund af, det vil sige helt fra ingenting til at lære at spille prima vista. Det vil sige, efter man er færdig med den her bog, så kan man komme på biblioteket og låne hvad som helst bog, komme hjem og spille fra bladet. Den anden bog, som samtidig man arbejder med, det er Hanon. Det er opvarmning af fingrene, og det er teknik, og det er det værktøjer, som man bruger den som pianist til at lære at spille klaver, skala, arpeggio og kadencetoner og andre ting, som står i den her bog. Normalt bruger man måske 10-15 minutter til opvarmning. Hvis man øver for eksempel en times tid, så de første 10-15 minutter det er opvarmning, og resten så er det jo bare spille efter ens eget repertoire eller efter lærernes anvisninger til eleven. Hvis man ikke øver med opvarmning, så medfører at resultatet bliver det groft sagt meget grå. Det vil sige, at man får det jo en grå stil, og det kan man ikke rette den, fordi som pianist man skal have en form for delikat og meget følsomme forhold til klangen, og det kan man skabe med varme fingre.